Jeg skal fortælle jer om, hvordan vi har organiseret hele det digitale folkebibliotek i Danmark, og hvordan vi har gjort det organisatorisk. Det er noget af det, jeg vil starte med at fortælle jer om, og derefter så vil jeg vise jer alle de produkter, som vi har til vores brugere i Danmark. Men først vil jeg lige vise jer noget helt andet, som er et slide, der viser, hvorfor det digitale folkebibliotek er så helt afsindigt vigtigt at interessere sig for som bibliotek og som biblioteksleder og som biblioteksansat. Det er sådan, at Danmarks Radio hvert år i Danmark udgiver en rapport omkring danskernes medievaner. Og den seneste rapport fra 2019, den har det her slide i sig. Og hvorfor er det vigtigt for os biblioteksansatte, som elsker fysiske bøger? Det gør jeg også, men det siger noget om, hvorfor vi skal tage det her område helt afsindigt alvorligt. Det her, det er en graf, der viser jer, hvordan danskernes medieforbrug i gennemsnit fordeler sig på alle danskere. Og helt over i højre hjørne, der kan I se de trykte medier. Det vil altså sige, at i al den tid, som danskerne hver dag bruger på medier, og danskerne bruger hver dag, hold nu fast, 7 timer og 40 minutter på medier. Og det kan de kun gøre, fordi at man sidder på sin telefon, samtidig med at man ser fjernsyn, og radioen kører ud i køkkenet. Så vi bruger altså medier samtidigt. Men det her slide, det viser noget om, hvordan fordelingen er. Og af al den tid, vi bruger på medier, der går de 5% går til de trykte medier. Så det vil sige, hvis man kun laver bibliotek for trykte bøger, og for trykte aviser, og for trykte tidsskrifter, så er man faktisk kun en del af den tid, som danskerne i hvert fald bruger på medier, er 5% af den tid. Det vil sige, at man ender med at lave folkebibliotek for en meget lille del af den tid, som folk rent faktisk bruger på medier. Og det er derfor, at jeg synes, det her område, det er så afsindigt spændende og afsindigt vigtigt at interessere sig for som folkebibliotek. Så det var min indflyvning til, hvorfor vi skal tage det her alvorligt. Det jeg skal fortælle jer om, det er jo, at vi i Danmark har et enestående samarbejde på tværs af kommuner i en nystiftet forening, som hedder Det Digitale Folkebibliotek. Det er sådan, at alle 98 kommuner, vi er 98 kommuner i Danmark, de er med, og så er Grønland og Færøerne også med. Vi har i Danmark haft en meget lang tradition for at organisere det her område på en meget sådan struktureret måde, som vi selv til dels har været med til at styre som folkebibliotek. Hvis I ser her, så er det, hvordan det digitale område har været organiseret fra 2012 til august 2020. Det var i det, der hed Danskernes Digitale Bibliotek. Der var det et samarbejde imellem Kommunernes Landsforening, det er forkortelsen KL, som I kan se i styregruppen, og så mellem Kulturministeriet, KUM. Så der var altså en styregruppe, som var dem, der tog alle de vigtige beslutninger omkring det digitale område. Det var en konstruktion, som fungerede godt i en etableringsfase, men som nogle gange kom lidt langt væk fra virkeligheden. Fordi virkeligheden i den gamle repræsentation var nede i det, der hed koordinationsgruppen, som jeg i sin tid var formand for, hvor der sad bibliotekschefer og indstillede til styregruppen om, hvordan prioriteringen skulle være på det digitale område. Så var det sådan, at Kulturministeriet ønskede at trække sig fra at være, hvad skal man sige, medejer af det digitale område. Så derfor skulle vi finde en ny måde at organisere det på. Og det er så blevet til det, der hedder Det Digitale Folkebibliotek,
som er en foreningskonstruktion med 98 medlemmer, fordi hver kommune er medlem i foreningen. Og den forening, den er jo styret af det højeste organ, og det vil sige generalforsamlingen, hvor alle 98 medlemmer har en stemme. Og der er så valgt en bestyrelse, som jeg er formand for. Under den bestyrelse, så sidder der nogle fagudvalg for hjemmeside og app, og der sidder et for e-regionen. Det er sådan, det kommer til at blive i næste uge, hvor vi har generalforsamling. Lige nu er der kun en bestyrelse. Men man kan sige, at kongstanken bag at organisere det på den her måde, har været at trække de her vigtige beslutninger på det digitale område så tæt til de enkelte kommuner, til de enkelte biblioteker, fordi det er os, der kender borgerne allerbedst ude i de enkelte kommuner. Så det har været et stort ønske for os bibliotekschefer, at vi kunne få lov til at selv styre udviklingen på det digitale område. Og det har vi nu fået lov til, og det er vi selvfølgelig enormt glade for. Så kongstanken er, at det skal så tæt på bibliotekerne og brugerne som overhovedet muligt. Det digitale folkebibliotek består af et sekretariat, som har 14 medarbejdere. Så er der andre medarbejdere fra nogle folkebiblioteker, som er lånt ind i foreningen og laver noget arbejde for sekretariatet. Det er helt bevidst, at vi arbejder ud fra, at der er medarbejdere ude i de enkelte folkebiblioteker i kommunerne, som kan, blive købt eller solgt ind i foreningen og lave noget arbejde. Ud fra tankegangen, at jo flere, der er involveret i det digitale område i foreningen, jo større ejerskab får vi for det digitale område ude i bibliotekerne. Men der sidder 14 medarbejdere, som er delt op på nogle forskellige områder. Der er nogen, der arbejder meget med de brugere, med de services, som henvender sig direkte til brugerne, det vil sige app og hjemmeside. Så er der nogen, der arbejder med indkøb, og nogen, der arbejder med statistik og jura og GDPR. Og så er der selvfølgelig ledelse, administration og kommunikation osv. Så det er et lille sekretariat, der faktisk driver et virkelig, virkelig stort område. Hvis man ser på, hvordan økonomien, og jeg starter med alt det kedelige, vi kommer til alt det sjove, nemlig de digitale løsninger. Økonomien er sådan, at hver medlem, altså det vil sige hver kommune, betaler en indbyggerpris. Og prisen for alt det, som jeg skal vise jer senere hen, den er 2 kroner og 6 øre per indbygger. Så kan I selv prøve i jeres egen kommune at gange med, hvor mange indbyggere er der, og så gange med danske kroner, godt nok 2 kroner og 6 øre, for det, der hedder basispakken. Hvis man så vil have hjemmesiden ovenpå, så skal man betale 69 øre mere. Så det vil sige, at vi ender på en samlet pris for alt det, jeg skal vise jer i dag, på 2 kroner og 75 øre. Det synes vi selv er faktisk en ret billig pris for alt det, jeg nu vil præsentere jer for. Herudover kommer selvfølgelig betaling i forhold, når vores brugere de downloader elektroniske bøger, e-bøger og elektroniske lydbøger, altså netlydbøger. Der skal man betale for hver enkelt bog, der bliver læst eller downloadet. Så kommer der også via stat og så videre, der er en pulje på 26 millioner, som foreningen kan søge, og som vi selvfølgelig håber på at få en masse penge fra. Formålet med, man kan sige, raison d'être bag foreningen, det er, at den drives af og for folkebibliotekerne i en model, der sikrer både åbenhed og videndeling folkebibliotekerne imellem og fremmer ejerskabet til og styringen af den digitale udvikling lokalt. Det er det, der gennemsyrer alle de måder, vi forsøger at arbejde på, så tæt på bibliotekerne og brugerne som muligt. Hvis man så ser mere konkret, hvad er det for et formål, vi har,
jamen så er det at stille digitale services, tilbud og materialer til rådighed for folkebibliotekerne. Jeg kommer meget mere ind på det her. Så er det at forhandle på vegne af bibliotekerne og indkøbe licenser, det vil sige forhandle med forlag om, hvad vi kan få lov til at give adgang til. Og så er det at samle de borgerrettede dele af folkebibliotekernes digitale tilbud og services og knytte dem via forskellige arbejdsgrupper osv. til sektorens faglige miljøer. Hvis man ser på kerneopgaver, og det her, det er samtidig dispositionen for resten af mit oplæg. Og jeg skal lige sige, I må jo hjertens gerne stille spørgsmål undervejs. Det må I meget gerne gøre. Jeg ved, at det er noget med, I skal skrive i chatten, og så tror jeg, Nina samler dem sammen, eller hvad hedder det, Leon. Men foreningens kerneopgave, det er at drive og udvikle bibliotekernes fælles CMS, altså vores Content Management System, det vil sige vores hjemmesider. Og her har vi lige i øjeblikket en stor opgave, der hedder at opgradere vores Drupal-udgave. Så det er altså Drupal, vi laver vores CMS i. Så er det at drive og udvikle bibliotekernes app. Så er det at sikre adgang og formidling af e-bøger og netlydbøger gennem de 3 tjenester, der hedder eReolen, eReolen Go og eReolen Global. Så er det at drive og udvikle statistikløsninger. Jeg kommer til at vise jer, hvilke løsninger vi har. Det er noget af det, som vi prioriterer helt utrolig højt. Og så er det at forhandle digitale ressourcer. Og så er det på sigt at udvikle et nyt digitalt børnetilbud. Hvis vi går til og kigger på, hvad er det for nogle forskellige løsninger, man får ved at være medlem af vores forening, så vil jeg nu gennemgå dem. Vi har et af hovedprodukterne er vores hjemmeside, vores CMS, som er en fælles løsning, som alle 98 kommuner kan abonnere på. Den ligger i open source, så det vil sige, at man kan sådan set tage kildekoden og bruge den gratis, hvis man vil det. Det er så sådan, at der er 91 kommuner, som er tilmeldt vores udgave af det her CMS, som man kan få på 3 forskellige måder, alt afhængig af, hvor meget man har lyst til at ændre. Det her er også en del af en national IT-strategi i Danmark. Altså man kan sige, vores opgave er ikke at udkonkurrere private underleverandører. Så der er nogle kommuner, der har valgt at købe implementering og support hos nogle private leverandører, som så bruger vores kildekode. Og det er helt fint, fordi vores mål er ikke at udkonkurrere. Vores mål er at arbejde for en generel flerleverandørstrategi på IT-området i Danmark. Men så hver kommunebibliotek eller folkebibliotek får altså en hjemmeside via foreningen. Man kan sige, at det der er den overordnede, jeg kunne jo tale i 45 minutter bare omkring, hvad er vores strategi for hjemmeside og app, men nu er formålet i dag at give en bred introduktion til hvad det er, det digitale folkebibliotek tilbyder de kommunale folkebiblioteker i Danmark. Men kort vil jeg dog sige, at den overordnede strategi for udvikling af vores hjemmesider og vores app, det er, at vi gerne vil have så meget indhold integreret ind i vores løsninger som muligt. En anden vej at gå vil jo være at sige, at vi laver, det gør vi jo på eReolen nu, men tanken er egentlig, at mange af de eksterne sites og apps, vi har, de skal på sigt blive mere og mere integreret ind, sådan så vi har en app for biblioteket og en hjemmeside for biblioteket, hvor man så kan lytte og læse og se film og så videre, altså hvor man så kan bruge meget af det digitale indhold, som vi giver adgang til. Det vil vi gerne have integreret ind i
vores egen app og vores egen hjemmeside. Det er det, der er strategien på sigt. Men som sagt, det er et af hovedtilbudene. Hvis man så ser på, hvor mange besøgende vi har, så har vi omkring 25 millioner besøgende om året på vores hjemmesider i alle landets kommuner. Hvis jeg har lyst til at se et mere konkret eksempel på, hvordan det CMS, vi tilbyder, kan se ud for brugerne, så er I meget velkommen. Jeg har smidt et link ind til mit eget folkebiblioteks hjemmeside, Helsingør Bibliotekernes hjemmeside. Det er helsbib.dk. Så der kan I gå ind og se, hvad det er for en løsning, vi tilbyder. Meget nært beslægtet med vores hjemmeside, så er selvfølgelig vores app. Vi har igennem flere år tilbudt vores medlemmer en app. Vi lancerede den i 2017, og i 2018 kom alle kommuner med. Vi ser en meget, meget støt og kontinuerlig stigning i brugen af vores app. Den er enormt vigtig for os, fordi, som jeg indledte med at vise det slide, så er en rigtig stor del af biblioteksbrugen i dag digital, og en stor del af indgangen til de fysiske bøger og de fysiske biblioteker er også digital. Så derfor er det enormt vigtigt, at vi er, så at sige, i lommen på vores brugere, at vi er tilgængelige altid, hvor brugerne er. Og det er vi via smartphone. Igen, så er der en lokal tilpasning af appen i den forstand, at det er en app, der tager udgangspunkt i det enkelte kommunebibliotek. Så når jeg går ind som bruger i Helsingør, så er det altså Helsingør Kommunes materialer, jeg ser. Det er Helsingør Kommunes åbningstider og arrangementer og formidling, artikler osv., jeg bliver præsenteret for. Så igen er det en nationalt udviklet app, men som tager udgangspunkt i det enkelte lokale folkebibliotek. Her senest vil jeg sige noget om, hvor meget vores app er brugt. På landsplan blev den åbnet 1 million gange i oktober måned. Og det er vi jo enormt stolte over, det tal. Hvis man ser her, så viser det, hvordan udviklingen i antallet af unikke brugere har været siden vores lancering i juli 2017. Og vi er nu oppe på 450.000 unikke brugere. Den blå graf, det er for Apples styresystem, og den røde er for Android styresystem. Så vi har altså 450.000 unikke brugere af vores app. Hvis man ser sammenlagt på, hvordan er forholdet imellem brugen af det fysiske bibliotek og det digitale bibliotek, så ser vi, at vi har 37 millioner fysiske besøg på bibliotekerne i Danmark. Og vi har 29 millioner digitale besøg. Så man kan se, det er lige ved at være 50-50 mellem digital og fysisk besøg. Og det er selvfølgelig også derfor, at vi prioriterer det her så højt, som vi gør. Og en måde at prioritere det højt på, og også som leder af et enkelt kommunes folkebiblioteker, det er jo ved, at man får viden om, hvad det er, brugerne gør, når de bruger os digitalt. Og det gør vi via et statistiksystem, som vi selv har udviklet, der hedder Faktor. Faktor er det, der, som man kalder et business intelligent løsning. Det vil sige, det er et system, som kan give de enkelte biblioteker, hvad kan man sige, forretningsstatistik på, hvor mange brugere har man. Altså af udlån. Jeg kommer til at vise jer det nu her nogle eksempler på de rapporter, som man kan trække. Det er et virkelig, virkelig vigtigt værktøj for lokalt i det enkelte bibliotek at kunne prioritere det digitale.
det er jo, at man kan vise sine medarbejdere og sine ansatte, og også vise sine kommunalpolitikere osv., hvordan er det egentlig, det digitale bibliotek bliver benyttet, og ikke mindst, hvem er det, der benytter det. Og det har vi fået en mulighed for, fordi at vi har lavet et samarbejde med Danmarks Statistik, som er, hvad kan man sige, det nationale statistikkontor i Danmark, som har anonymiseret data på alle danskere. Og vi har så lavet et samarbejde, hvor vi kan koble vores biblioteksdata med deres data, sådan så vi kan få det tilbage i en anonymiseret form, men hvor det er beriget med en masse forskellige faktorer. Det kan være alder, det kan være social baggrund, det kan være uddannelse, det kan være, hvor man bor hen i kommunen, det kan være, om man pendler til og fra. Altså en masse forskellige almindelige statistiske data kan vi nu koble med vores biblioteksdata. Og det giver altså et helt fantastisk værktøj til at måle, om de kampagner, formidlingskampagner, man laver af sine digitale tilbud, om de rent faktisk virker i forhold til dem, som man gerne vil nå. Så det her er altså en kobling imellem data fra vores bibliotekssystem, det er udlån, fornyelser, hvilke typer af materialer, der bliver lånt osv. Så er det data for alle vores digitale, altså for eRegionen og alle vores digitale licenser og databaser. Så er det også data for vores system, som håndterer vores arrangementer, altså vores lokale bookninger og billetsalg til arrangementer. Og så tekstlicenser. Det kan vi altså koble. Og jeg prøver at vise jer nogle eksempler på, hvad det er, man kan få. Det her er et eksempel fra min egen kommune. Forbrug af, af elektroniske bøger, altså e-bøger og netlydbøger i marts måned. Så kan vi altså gå ind og se, hvordan forbruget, den I har hernede, altså grafen her, altså nederst, det er dagene i måneden, og så er det så antal hver dag. Og det I kan se her, det er jo, at Danmark blev lukket ned den 13. marts blev vi lukket ned på grund af corona. Og så oplevede vi jo en eksplosiv stigning i forbruget af vores digitale materialer. Og hvorfor de der dyk så kommer, det er der flere forklaringer på. Men en af forklaringerne er jo, at vi er forbrugsbaseret, så da det eksploderede i vores brug, så skulle vi hele tiden ind og putte flere penge ind i systemet, sådan så der rent faktisk var adgang. Og der kunne I se det kneb lidt med at følge med. Så man kan sige, at det er selvfølgelig et område, der koster mange penge, men det er også et område, hvor vi når rigtig mange brugere. Og vi når nogle brugere, som vi ikke normalvis ellers når så meget. Det kan I se på den næste graf. Det her, det er en kobling af forskellige typer af data. Her kan vi se i forhold til sådan normal sociodemografisk data, om vores brugere er beskæftigede, om de er ledige, altså uden for arbejdsmarkedet, om de er pensionister, om de er studerende. Så kan man gå ned og se, hvor mange af hver sådan sociodemografisk gruppe har vi, som bruger bibliotekerne i Helsingør Kommune. Hvor stor en andel af populationen udgør de, og hvor stor en andel af lånerne udgør de. Og der kan man for eksempel gå ned og se forskel mellem, hvem er det, der bruger det fysiske mest, hvem er det, der bruger det digitale mest, osv. Og der kan man også gå længere ned og koble forskellige typer af data, som giver en et ret unikt billede af, hvad det er, man rent faktisk kan få, eller hvordan man kan måle på, om de formidlingskampagner af de digitale materialer, man laver, om de rent faktisk også virker i forhold til det, man gerne vil nå. Det, som det digitale område kan, og som vi kan se i Danmark i hvert fald, det er, at det er jo også en måde for os at nå nye brugere på. Vi ved, at vi via for eksempel digitale lydbøger, altså netlydbøger, der kan vi nå en anden type af brugere, som ellers ikke kommer ned og låner fysiske bøger hos os. Det kan være folk, der pendler. Det kan være folk, der har
monotont arbejde, som kan lytte til lydbøger, imens de er på arbejde osv. Og det er jo noget af det, vi kan begynde at se netop på baggrund af den her type af data. Noget af den nye type af data, vi begynder at få ind, det er også noget som for eksempel vejrinformation, altså hvilken betydning har det for biblioteksbrug, når vejret er godt eller dårligt, osv. Så det giver os altså på sigt nogle virkelig, virkelig gode muligheder. En af de mest benyttede rapporter, som man kan trække, det er selvfølgelig, hvordan de enkelte licenser, vi giver, altså de enkelte digitale databaser eller tekstlicenser, vi giver adgang til, hvordan er de brugt. Og det er jo virkelig, virkelig vigtigt, fordi det er jo noget, vi bruger rigtig mange penge på, og derfor er det også rigtig vigtigt at vide, om er det rent faktisk brugt, eller er det ikke brugt. Fordi hvis ikke det er brugt, så kan det være, at vi ikke skal give adgang til det. Et af de områder, hvor vi bruger rigtig mange penge, det er selvfølgelig digitale bøger og digitale lydbøger, altså e-bøger og netlydbøger. Der har vi i Danmark 3 forskellige tilbud, som har kørt selvstændigt i sin egen forening, og som nu for årsskiftet fusionerer ind i foreningen af det digitale folkebibliotek. Det er et udlånssamarbejde, og vi tilbyder en af Danmarks største streaming services. Det er en af de største streamingtjenester i Danmark. Det er dermed også et af de allermest benyttede digitale kulturtilbud, vi har i Danmark. Det er vi ret stolte over, det er drevet af folkebibliotekerne. Vi er også enormt stolte over, at det lykkedes vores forhandlere at få samtlige danske forlag med i vores aftale. Det er sådan, at vi tilbyder materialerne under forskellige rettighedsvilkår. Nogle kører via en abonnementsordning, hvor vi har, fri adgang til ubegrænset antal download. En anden del, det er den meget populære del, den kører via en klikordning, så hver gang en borger i Helsingør downloader en bog, så skal jeg betale 17 kroner for det lån. Så kan man sige, er det ikke rigtig mange penge? Så jeg siger, nej, det er det ikke. Hvis man dividerer, hvad en fysisk bog koster, med hvor mange en fysisk bog i gennemsnit er udlånt, så er det ikke, fordi prisen faktisk er specielt meget højere for det digitale. Men det er klart, det kræver selvfølgelig en stor omprioritering af ens materialebudget. Det er sådan, det kan jeg sige som eksempel, og jeg tror, vi ligner mange af de andre kommuner. I Helsingør, der bruger vi omkring 30-35% af vores materialebudget på det digitale område. Hvis vi ser på, hvor meget e-reolen, som jo både er en app og en hjemmeside, hvor meget den er brugt, så kan vi se stigningen igennem årene her, at vi er nu oppe på og her omkring over 5,5 millioner udlån digitalt igennem e-reolen i 2020 indtil videre, og vi har jo set en stor stigning under corona-nedlukningen. Et andet tilbud, som også er under e-reolen, det er det, der hedder e-reolen Global, som giver adgang til lydbøger og elektroniske bøger på engelsk og på andre sprog også. Det er et selvstændigt website og app. Og lige præcis det her, det er jo ikke noget, vi selv forhandler. Det er noget, vi har igennem, noget vi giver adgang til igennem den app, der hedder Libby, som I sikkert kender, som er forhandlet via Overdrive, det amerikanske konsortie. Så har vi også et tilbud til børn og skoler, som hedder e-reolen Go, som er et meget benyttet digitalt tilbud blandt skolebørn og i Danmark.
Det er et af de områder, som vi rigtig gerne vil udvikle mere på. Vi har fået lavet et koncept for en ny app, og har fået lavet design af den osv., og nu er vi så der, hvor vi skal i gang med at skaffe penge til at udvikle et nyt digitalt børnetilbud. Så et andet tilbud fra foreningen til alle til alle folkebibliotekernes brugere, det er jo forskellige digitale tidsskrifter og databaser. Så foreningen er også et fælles indkøb og administration og forhandling af forskellige licenser. Nu har jeg bare givet jer et eksempel på, hvad det kan være. Det er jo RB Digital, som I sikkert også har i Norge, kunne jeg forestille mig. Det er sådan, at vi vælger de her titler på det digitale område på forskellige måder. Lige præcis her, der er det et ambassadørnetværk af biblioteker ude på folkebibliotekerne, som sidder og beslutter, hvilke tidsskrifter vi skal give adgang til. Vi giver adgang til 360 engelsksprogede og danske tidsskrifter, som er tilgængelige samme dag, som den fysiske udgave er. Et formål har selvfølgelig været at samle forhandlinger af alle licenser et sted. Både for at spare tid, men også for at gøre os bedre og bedre til at forhandle. Når vi er ude på det her marked og skal forhandle med de store forlag, både i Danmark, men også internationalt, så er vi jo, op imod at forhandle nogen, som ikke laver andet. Så derfor har det været vigtigt for os også at lave og samle vores forhandlerkompetencer og kræfter et sted, sådan så vi er blevet nogle rigtig stærke og gode forhandlere. Og det lykkedes os at få prisen ned flere gange. Udover tidsskrifter, så forhandler vi 70 digitale licenser og databaser, som vi giver adgang til. Det kan være ordbøger, det kan være sprogkurser, det kan være artikeldatabaser for danske aviser osv. Det er sådan, at hvis der er 10 folkebiblioteker, som udgør 12% af befolkningen i Danmark, der ønsker en ny licens eller database, så går vi ind og forhandler, men der skal være altså en vis volumen af biblioteker og efterspørgsel efter det. Ligesom jeg viste jer Faktor, vores statistik, vores business intelligence løsning, så har vi også noget, der hedder Consortium Manager. Og det er her, hvor vi styrer og kan se alt brug og adgang af, af vores licenser og databaser. Så det er endnu et statistikmodul, som vi har udviklet, som kan give os netop den her forretningsinformation, vi har brug for. Så kommer der noget andet, som er sindssygt spændende også. Fordi vi har det samme hjemmesidesystem, så kan vi også genbruge hinandens arbejde ude i de enkelte folkebiblioteker. Så inde bag vores CMS, der har vi et system, hvor biblioteksansatte, som arbejder med digital formidling, altså skrive artikler om forfattere eller forskellige andre ting, som vi lægger op på vores hjemmeside, der har vi et værktøj og et community, vi har udviklet, som biblioteksansatte bruger, sådan så når der nu er en i Københavns Kommunes biblioteker, der har skrevet en rigtig, rigtig god artikel om, at Tine Høgh, hun vinder Edvard P-prisen, så skal vi i Helsingør ikke også skrive den artikel. Vi kan bare genbruge den artikel, som der er en ansat i en anden kommune, der har skrevet. Og det er noget, vi prioriterer rigtig højt, fordi det giver simpelthen mulighed for at bruge ressourcerne sammen på tværs af hele Danmark, for at styrke den digitale formidling. Det er sådan, at der er 88 folkebiblioteker med i det her, og så er der forskellige andre bidragsydere, eReolen, Litteratursiden,
forskellige andre sådan, formidlingsplatforme. Så det er altså de tilbud, vi har og tilbyder lige nu. Så er det jo sådan, at tanken er, at foreningen Det Digitale Folkebibliotek på sigt skal rumme alle digitale biblioteksydelser i Danmark. Og det er netop, som jeg lige har sagt, et eksempel, det med, hvordan vi deler formidlingsartikler. Det er jo simpelthen for, at vi kan dele alt udvikling og drift og samle alle ressourcer på det digitale område et sted, men, og det er meget vigtigt, med en meget bred involvering af biblioteksansatte og ledere ude i de enkelte folkebiblioteker. Vi ønsker ikke at lave en sådan centraliseret satellit, der ikke er i berøring med dagligdagen ude i folkebibliotekerne. Det er tværtimod det modsatte, vi gerne vil. Så vi vil samle kræfterne, og når vi så har gjort det, så skal vi have alle de ansatte ude i bibliotekerne til at arbejde ind i de forskellige tjenester og ydelser, som vi tilbyder. Så nu kommer e-regionen med nu her til årsskiftet. Så på sigt skal vi have litteratursiden ind. Vi skal have biblioteksvagten ind. Litteratursiden er en litteraturformidlingstjeneste. Biblioteksvagten er sådan, hvor man digitalt kan ringe, eller hvad hedder det, at man kan skrive ind og spørge om alle mulige forskellige biblioteksspørgsmål, altså det vi kalder referencespørgsmål. Så er der noget af det næste, vi skal gøre, er jo, at vi netop skal have lavet en samlet digital strategi for alle de ydelser, som det digitale folkebibliotek har. Det er der, hvor vi er lige nu. Vi er jo 4 måneder gamle i den her forening, og er jo enormt glade for, at vi har haft en mulighed for at samle hele det digitale område.